vores video. I dag har jeg taget min bedste ven Pro Skater med, og Luki Kendame. Men så vil jeg gerne lige sige tak til Markus fra Rødbakken Lille Skole, der er 22 år, der er begyndt. Så vil jeg gerne sige tak, fordi han har lært mig det her trick. Som I kan se nu her. Jeg kan rigtig godt lide at spille med Kendama, og Markus, du må rigtig gerne se den her film, og jeg synes, det er rigtig dejligt, at du gider at lære os trick, og at du skulle gå på den her skole, og I skal huske at give et like eller subscribe, hvis I nu har lyst til at like til vores video, og vi har lyst til at lave flere videoer, hvis vi kommer op på 100 eller 1000 likes, så bliver vi vildt glade. Så er vi også vildt gerne vil like nogle af jeres videoer. Hvis vi får 10.000 likes på den her, vil vi med glæde lave en til. Men kun hvis vi får 10.000 likes. Nu vil jeg bare gerne have, at vi laver nogle tricks. Må jeg starte? Nej, vi laver lige. Og nu kan jeg vise jer. Og nu er det min tur, som jeg også synes, der er rigtig dejligt. Og nu laver jeg. Lige øve lidt. Og nu er det min vens tur, som jeg har været til. Så kan I se, at jeg har lavet den her indgjørning her, som Markus har lært os her. Og så kan jeg også lige prøve at lave et trick. Nej, men I skal også huske at lave det her trick op, dem der ser med fra Rødbakken Lille Skole. Og den. Det er så godt. Det hedder ST Spike. Der lavede jeg den, som mig og Sejr har fundet på. Farvel, og husk at like 10.000 likes, eller subscribe den, eller 1.000, og subscribe den, så laver vi med glæde ind til. Farvel. Hej hej.